Vi er vant til fra vores butik på Østerbro, at der har vi eget smagslokale, og der kommer vores leverandører, eller Henrik selv, og tegner og fortæller om vin og spiritus og sådan noget, og jeg har taget vores samarbejdspartner ud i GlenDronach whiskyen. Han sagde, at han var frisk på at komme og fortælle soranerne, hvad en god dram er. Og han kom så den 19. november. Man kan købe billetter her i butikken til 295 kroner. Og så får man en rigtig god oplevelse. Han er meget dygtig. Så får man 8 dram og en øl og sandwich i pausen. Hvad nu hvis man som kan man sige, nogle mennesker går sammen og siger, at vi kunne godt tænke os at holde en vinsmagning? Er det sådan noget, man kunne komme ned og bestille hos jer, hvor I kommer ud og præsenterer forskellige vine? Det kan man sagtens. Vi har til firmaer eller i private regi, der gør Henrik gerne det, at han kommer ud og fortæller. Og der kan han jo, der taler man om man skal have en speciel drue, eller et område, eller et land, eller noget. Og så kommer han ud og har forberedt 6-8 med vine, eller hvad det nu er, ikke? Så det er sagtens, og hvis det er noget med et større forum eller noget, så kan jeg også helt sikkert med vores samarbejdspartner lokke dem til Sorø og tegne og fortælle. Og soranerne har taget pænt imod dig så? Jamen det synes jeg. Ja. Det synes jeg helt sikkert. Vildt positivt, med at bruge sådan et ord. Og da vi kom til Sorø, der havde vi bare sådan, ja, det var det rigtige sted, ikke? Det er siger mavefornemmelsen, at jeg har haft både familie og venner hernede allerede, og de er jo dybt fascineret af Sorø allerede, så det har nok været rigtigt.